virkelig hyggeligt at spille her. Heldigvis startede regnen først, da det stoppede, men det er man vant til på Færøerne. Regner det ikke altid og koldt på Færøerne? Jo, det er det. Ja. Så jeg tror ikke, folk var stadig glade og på, selvom det var. Jeg ved ikke, det er lidt svært at forklare til sig selv. Hvordan kan det være, hvordan kan det være, at du ligesom tager cyklen, og vi alle sammen venter på, at sige lidt om det måske? Jeg er glad, jeg elsker musik. Jeg bor i København, så det var let at cykle. Og jeg elsker musik. Du er ligeglad med fans på vejen? Og... Ja. Jeg møder kun positive ting på vejen, så det er... Har du lige givet en ny single, eller hvad? Den kommer på fredag. Mit album kommer på fredag. Jeg har udgivet 2 singler, Brun Løje og Ruspanden. Har I hørt den? Ja. Godt. Jeg er glad. Men så mit album kommer på fredag. Og det glæder mig meget til. Jeg holder fest på fredag på søndag. Hvis jeg har min mail, så kan I skrive i Fun Freak Festival. Hvis jeg ikke kan drage. Tak for det.